Spidsen på min blyant er lige knækket af, men jeg har også skrevet det meste af i dag. Skrevet om din næse og skrevet om dit smil, og skrevet om den skovsø, der farver din pupil. Og jeg ved jo godt, at det lyder lidt banalt, men hvis jeg ikke gjorde det, så kunne det gå galt. For hvis du pludselig døde og efterlod mig her, så ville jeg jo aldrig kunne kigge på dig mere. Så jeg må arkivere for at kunne slappe af. Sådan er det nogle gange med dem,